Det er hverken socialt acceptabelt at være sexarbejder, eller socialt acceptabelt at gå til sexarbejder. Prostitution forsvinder ikke, hverken i omfang eller forsvinder som sådan som fænomen. Det er et fænomen, der bliver der. De folk, som man gerne vil hjælpe, som har færrest ressourcer og har mest brug for hjælp, de er tvunget til at kæmpe endnu hårdere for de færre kunder, der er. Så forbud, det hjælper ikke. Forbud, det gør bare, at det bliver skubbet under jorden. Det er meget, meget skidt for retssikkerheden for sexarbejde. Alle erfaringer og al logik siger, at man hjælper jo ikke nogen ved at kriminalisere dem. At vi skal selvfølgelig have en seksuel kultur og en prostitutionskultur, som passer så godt muligt som muligt på de udsatte, skaber de bedst mulige vilkår for dem. Jo mere stigmatiseret erhvervet er, jo sværere har vi ved at henvende os til offentlige myndigheder, hvor vi kunne få hjælp, altså for eksempel politiet. Og hvis der er nogle kvinder i prostitution, som man gerne vil hjælpe, så gå ind og hjælp dem, men lad være med at slå alle over en kam og respektere de andre kvinders valg. Så i og med, at der er mange, der prøver at bekæmpe det, jeg laver, og dermed også mig, når jeg nu siger, at jeg gerne vil det her, så er det jo mig, de bekæmper, og mine ord, de ikke respekterer.